Kom med. Kom lige med over rygen, smøg, bror. Så, kom med den her vej, mand. Kom med. Og så har du Skynd dig, mand. Du må snakke så højt. Har du det med? Selvfølgelig har jeg det med. Jeg har penge her til dig. Er du klar over, hvad jeg har gået igennem for at få den her? Er du klar over, hvad de vil gøre ved mig? De vil hænge mig. Er du klar over, hvad de gjorde ved min onkel for den her? Er du klar over, hvad min onkel har gået igennem? Han blev stukket i låret. Jeg kender godt din onkel. Jeg ved godt, du kender ham. Har vi en aftale, eller hvad? Jo, vi har en aftale. Godt høre pengene. Værsgo. Jeg tæller dem, når jeg kommer hjem. Jeg har selv talt. Jeg har en pengemaskine derhjemme. Du skal ikke snyde mig. Hvis du snyder mig, så bliver der problemer. Og nu står du lige her og kigger mig i øjnene og siger til mig, det som du siger. Hvad er det der? Skynd dig, mand. Er det din robot? Nej, det er ikke min, den der, mand. Jeg ved ikke, hvor den er kommet fra. Hallo, tror du, jeg er undercover, eller hvad? Jeg er på sparken, mand. Vi har overtrådt den nye ordensstraffelov om besiddelse af ulovlige data fra før revolutionen. I vil nu blive til intet gjort. Ha' en god dag. Mange tak. Skynd dig, mand! Væk! Er du klar over, hvad de gjorde med min onkel? Min onkel, han har været bundet. Den piskeslag, han har fået. Jeg skal give mig en smøg ud. Det er lovens lange arm, du lukker i kejserens navn. Lilla. Lilla. Store hold, Så den gør for er det her, du gemmer dig, dit asshole. I kejserens navn. Du har 3 sekunder til at slukke den computer, før du bliver til intet gjort. 3, 2, 1. Jeg drak et par stykker af dem. Jeg har åbenbart prøvet at støvsuge det op, fordi Brigitte, hun vil støvsuge her i morges. Så siger hun, hvad er det der i støvsugerposen? Det drypper ud fra støvsugerposen, ud over krokodilletæppet og det hele. Det var så Long Island, der var kommet op igen. Hvad fanden har det været? Kartoffelmos måske? Jamen her i, mener du det? Altså det krokodilletæppe, det kunne fandme ikke reddes, du. Jamen, var det der fra Peru? Ja, for helvede, du. Hvad med dig, John? Har du også en kanonmorgen? Min nabo, som jeg har fortalt om nogle gange, han har jo fået... Min kone siger, han er clairvoyant. Clairvoyant? Hvad fanden er en clairvoyant? Jeg skulle glemt det, du. Det er sådan en, der går rundt i en sweater. Jeg tror, han ejer det hele. Kan se langt ind i... Han kan se langt op i sin røv, du. Ja, langt ind i fremtiden. Nu kan jeg godt nok mærke... Jeg bliver sgu vred på ham, det kan jeg sgu godt nok mærke. Ja, det gør du. Jamen, jeg gider ikke sådan noget pis, sådan noget clairvoyant svin. Giv ham en på skallen, du. Giv ham en. Sådan, varmt ham, sådan en, du. Det er ikke fordi, han ligefrem er antikrist. Nej, antikrist. Men han får nok ikke Nobelprisen lige forløbet, det er helt sikkert. Jamen altså, hvis han kan se ind i fremtiden, så er man sgu da vide, om han kan få Nobelprisen. Ja, det er for rigtigt nok. Altså, hvis det var mig, så har jeg gået hen, så jeg var på dig med en. Jeg har simpelthen givet mig flad ud. Fuck, jeg er helt balleret, mand. Er du helt væk? Min mund, den er tør. Hvem har noget vand? Hvordan fanden er det, jeg ligger her? Er du helt væk? Jeg har det ring. Hvorfor ligger jeg i det her muld? Vi fandt dig. Du lå... Fuck, man, jeg er redbrækket. Jeg har det, som om jeg har ligget på den samme måde i sådan... helt vildt længe. Ja, prøv lige at sætte dig ned og slappe lidt af. Du... Wow. Ja, prøv lige at lægge dig ned. Jeg ligger allerede ned. Ja, prøv lige at lægge dig ned. Jeg ligger allerede ned. Ja, jamen vi skal lige have en læge herud. Du er lige vågnet. Ja. Det er jo, jamen jeg ved ikke, hvad det er. Det er jo ikke et koma, men det er jo noget andet. Men altså, jeg er museumsdirektøren. Jeg kan bare huske, at jeg tog i byen med lille Bobby og Svante og lille Bulu. Ja. Og de var der alle sammen. Ja, jamen jeg ved... Wow, vi drak meget. Jeg har lige ringet efter en læge, der skal se dig. Jeg hedder Per Floskler. Hvem fanden er Per Floskler? Det er mig. Du har ligget herinde, du har som en
museumsgenstand de sidste... Jamen, hvordan skal jeg sige det til dig? Du er blevet set meget, vil jeg sige. Ja. Folk har kigget meget på dig. Ja. Har folk betalt penge for at komme og se mig? Nej. Lig her. Nej, det har de ikke. Er det mine penge? Nej, du har ikke ret til noget som helst. Men der er i hvert fald en eller anden, der bliver nødt til at give mig noget vand, fordi jeg er helt væk. Min mund, den er tør, min drøbel. Jeg har det, som om jeg bare ligget sådan en mose i 3000 år. Ja, værsgo. Her, der er noget, du kan lige få lidt snaps. Det er roligt, det er stærkt, det her. Jeg er lige glad. Nu skal du høre her. Wow, hvad er der sket med mit hår? Jamen det... Min frisyr? Du bliver nødt til lige at lægge dig ned igen, fordi... Fy for Hvor længe har jeg ligget her? En eller anden for helvede, så fortæl mig nu, hvor længe jeg har ligget her. Du lugter. Kunststof 14-metoden. Nu, der kommer noget. Der er lige nogen, der er kørt ud efter noget mad. Er der noget, du kunne tænke dig? Bare noget ro. Nogle bær. Noget brød. Shawarma. Sten eller brød. Hvad siger du til shawarma? Ja, en shawarma. Giv mig en shawarma. Ja. Wow, man. Jeg ser bare dobbelt og alt muligt. Jeg har det som om, jeg bare landede lige ned på nakken eller sådan noget. Jamen det er hold i. Har du hold i nakken? Ja. Skal du have lidt mere snaps? Ja. Wow. Hvad var det, Jeg kan bare huske, vi tog i byen. Og så, de var der alle sammen. Ja. Lille Bobo og store Metin og Bette Mongo. Og hvad så? Ja, men så... Hvor var det henne? Det var Gravballe. Gravballe. Gravballe Indre By. Indre By. Jamen, jeg skal ikke gå i detaljer med, hvad vi lavede den aften, fordi... Hvor er mine venner? Jeg er ked at sige det, men de er sgu døde alle sammen. Er de... Wow, det var en vild aften, bro. Er du gal, hvis de døde? Hele bundet, mand. Ja, de døde, er der kun ja. mig tilbage, siger du det? Ja, du blev fundet ude i mosen. Hvor lang tid er der gået? Hvor længe har jeg ligget her? Du ligger her i cirka 3.000 år. Wow, bro, er du helt væk, mand. Det er længe. Kæft, det er fedt at være tilbage. Bevæg mig. Nej, prøv lige lad være på, du lader mig komme for tæt på, men jeg ved fandme ikke, hvad du ligner. Jeg kan godt sige dig. Jeg ved fandme heller ikke, hvad du ligner. Men du er jo ikke engang... Hvad fanden er det for noget tøj, I alle sammen er på? Hvem er alle de her mennesker? Folk er sorte, hvide, brune, du ved, jeg ved ikke, hvad er det for en farve, mand? Du er bronze. Det er bronzealderen, sgu da. Du ligner sådan en statue, der er blevet til gummi, mand. Det kan for helvede også være, at jeg nærmest er blevet til gummi eller træ eller en eller anden form for byggemateriale. Ja, prøv lige at fjerne dig, mand. Put something casual. Ej, prøv lige at få ham væk. Få ham væk. Er der ikke nogen, der kan give mig noget mere af det der? Jeg skal have besøg, mand. Hvad er det her for noget? Snaps. Er du narkoman? Hvad tror du selv, bro? Hvad er det? Jeg har ligget i en mose i 3.000 år. Jeg har været i byen med Brilli Lille Bobo og store Magda. Du skal holde dig Dem væk alle fra sammen. amfetamin. Selvfølgelig er jeg sgu da narkoman. Hvad tror du selv? Hvordan tror du, man ender i sådan en situation her? Alle de penge, som folk har betalt for at komme ind og se mig, jeg kan godt sige dig, du. Ja. Du ligner en, jeg ved fandme ikke, hvad du ligner. Hvad med dig selv, mand? Hold da kæft, mand. Hold da kæft. Jeg ved fandme ikke, hvad du ligner. Hold da kæft. Jeg skal videre, mand. Du er et svin, mand. Jeg kan ikke være sammen med dig længere, men det lugter det her. Jeg skal slå dig med min sko, mand. Jeg skal slå dig med Du skal min ikke sko. slå nogen, mand. Du kan ikke slå nogen. Stop. Han er gravballe AIDS. Stop, fjern ham, mand. Hallo, Jeg skal fuck dig op, mand. Jeg skal fuck dig helt op, mand. Fjern ham. Få væk fra mig, for Fuck dig helt op. hvad er det der, mand? Hvad er det for svin, Giv mig mand. noget snaps. Fy for satan, Ja, mand. Værsgo. put on your red dress. Ham her har skrevet ind. I har spurgt efter ham, og I har ringet ind. Her er en syg Søren med en sang, der hedder jeg skulle have lyttet til min læge. Jeg skulle have lyttet til min læge. Var det bare det? Ja, det var syge Søren med, jeg skulle lytte til min læge. Så har vi fået besøg af en fyr, der hedder... Steve.
Steve. Velkommen For til. USA. Velkommen til. I'm Steve from USA. Hello. Welcome to my friends. Kom ind for satan. Hello. Jimmy, han er den slightly autistic. Jeg hedder den Steve, og jeg har gjort forfærdelige ting i mit liv. Here it comes. Steve, vi optager, og vi har besøg af Steve til dem, der lige er tunet ind her. I'm a På den goddamn, kolde skulder. I'm a goddamn war veteran. Ja, det er Steve, han er gammel veteran, og han har oplevet flere forskellige... Jeg er den krigsveteran, Jimmy. Og du har oplevet flere krige end de fleste nogensinde har. I've seen a lot of people die. Let's put it that way, okay? Fordi Steve, han er en gammel ex-soldier from America, born and raised, proud to be an American. Fordi Steve, han er den Vietnam War veteran, og han har både været i den World War II, og den er også den forbandede Vietnam War. Det er han kan ikke sove det. Steve, han er den scarred på life, Jimmy. Han kommer op, han har den depression, og han tænker på den. I get the PTSD, Jimmy. I'm sorry. I'm a goddamn piece of shit. I will never forgive myself, Jimmy. Han har den PTSD nu, og han kommer aldrig over den. Og jeg dræbte en mand med en gang med en kniv, og Steve, han var ved at løbe tør for lidt ammunition, og han kommer... Og han tænkte, hvad gør jeg nu? Jeg stjæler den bil, og jeg kommer kørende her. Det var en army vehicle, Jimmy. Og han kom til at køre den nazi ned, fordi det var den gang med vilje. Steve, han var den forbandede aggressiv. Steve had the goddamn adrenaline flowing in my veins, Jimmy. And I was aggressive. I ran over a Nazi, Jimmy. I can't fucking forgive me. Kæft en historie. Jesus Christ, forgive me. Steve. Jimmy, goddammit. I'll never forget. Oh, God forgive me. Det lyder forfærdeligt, Steve. Steve, han har også engang fløjt den goddamn war airplane that dropped the bombs on the goddamn Vietnam War, Jimmy. Ja, du har taget Jimmy med. Jeg ved ikke helt forstå, hvem er han? Så? Jimmy, han er den dreng, jeg passer, når jeg skal. Steve, han skal følge ham rundt her, der er pædagog. Steve, han er den støttepædagog. I'm a goddamn støttepædagog, Jimmy. Goddamn boy. Velkommen til radio on War Vietnam. And a goddamn World War II, Jimmy. Når man har oplevet sådan noget, som du har, Steve, hvad er så det, man tager med sig? Hvad har du med fra bagagen af? Jeg tog meget godt ud af krigen også. Der kom mange gode ting. Det så på livet på en anden måde. Det var dejligt at komme hjem og ikke skulle slå folk ihjel i lang tid. Og den har jeg ikke gjort i lang tid, men jeg har da slået min egen tid ihjel, fordi jeg prøver at tænke på andre ting nu. Steve, han har PTSD, han har gået til psychiatry. Og vi siger tak til Steve her. Tak fordi du kom, og vi går nu videre til en, der står her. En mand, der råber, mens han skider. Vi hører en mand, der råber, mens han skider. Underruggen. Jeg kan se, der ligger nogle våben heroppe på hylderne. Er de til salg? Nej. Hvordan kan det være, at din kæreste er blevet lukket? Ja, ikke så godt. Men ikke så godt. Jeg vil nok Hvad, kan du ikke lige fortælle, hvad der er sket? bare nok stoppe med at anlægge. Hvorfor er de sure? Ikke så godt. Underruggen. Underruggen. Hvad har du at sige? Jeg får den underruggen. Jeg er ikke klar i daglige gurremål. Jeg er ikke klar i daglige gurremål. Jeg bliver nødt til låne anden. Jeg er klar i daglige gurremål. Så du har ondt i ryggen, og du kan ikke tjene nok penge, fordi du har ondt i ryggen, eller hvad er din gøremål? Hvad er din... Gurremål, ja. Du har... Jeg er ikke klar i daglige gurremål. Jeg er nødt til... Jeg finder ny. Men er det fordi, du ikke har råd til at holde butikken åben, eller du skal dreje nøglen om? Jeg tog den nattevagt i 100 dage. Jeg tog den nattevagt 100 dage. Jeg blev
under ruggen. Jeg får under rug. Jeg vågnede op. Jeg havde mistet den forældremyndighed. Jeg var blevet den skaldet. Men jeg var blevet forfremmet. Under ruggen, ikke så godt, men jeg blev den forfremmet. Tillykke med det. Ja. Hvad er du blevet forfremmet til? Jeg blev forfremmet til den Senior Technological Headmaster på NASA. Vi laver en raket, skyder den raket op i rum. Det er simpel matematik. Og man kommer fra, hvor jeg kommer fra. Vi lavede den ting. Jeg var 11 år. Jeg forstod det. Vi skød raket op. Vi var i Mongoliet. Vi ikke sidder og glo ude i luft. Vi laver den raket. Vi laver den matematik. Vi har det ikke andet. Vi har fået en bu fra den buhandel, som var en bu, som man kunne forstå. Så nu jeg blev forfremmet. Jeg lukker den kiosk. De folk, der står, jeg siger til dem, I kan rende mig. Lad være med det. I kan rende. I kan rende. Du skulle aldrig have lukket den kiosk. Han laver den ballade. Du har ondt i ryggen. Ondt i ryggen? Ikke så godt. Nu, jeg lukker den kiosk. Nu. Har du været til kiropraktor? Nej, nu lukker den. Nu ikke nu. Ondt i ryggen. Han skal til kiropraktor, og vi er tilbage. Jeg er en kiropraktor. Vi går tilbage til jer her med, og han skal til Jeg kiropraktor. er kiropraktor. Nu. Han har ondt i ryggen. Ondt i ryggen. Tilbage til studiet. En mand af folket. Så for fan er det embedsmand. Er det en fugl? Er det en bæver? Nej. Det er embedsmand. Det er fordi, jeg knæpper meget. Hallo, det er mig. Embedsmand. Hvad laver han nu her? Hold op med det der. Nej, det er embedsmand. Embedsmand, din idiot. Svin embedsmand. Kom så, gutter. Vi tager på bar. Jeg giver. Vi tager på bar. Jeg giver. Ja. Modtaget klokken 16:23. Så شباب ممكن ماما تستروح. Jag ska slåss med en rocker. Jag ska slåss med ham. Midt på strået. Modtaget den 7. januar. You wanna hear my trumpet? Det var ikke rart, det var det altså ikke. Du. Det lyder sgu heller ikke sådan. Altså, så har han lært det. Ikke? Ja. Så ved han i hvert fald, hvad han ikke skal gøre. Jeg havde en ven, der gik til sådan nogle rollespil en gang. Han gik altid i brynje på, så kom han til at tage den på arbejde en dag. Nå, for helvede. Ja. Det er noget, Brigitte, hun har lavet. Ja. Skal du lige have en sprøj? Ja. Noget Brigitte, hun... Det er broccoli. Hun er da guld værd. Er det broccoli? Det er broccoli, det er... Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er noget Brigitte, hun har købt en gang. Jeg ved ikke, hvor hun købte den.